I saw you again. You show me your tattoo. The one on your thigh, flower in black and pale. Første ting for at blive en god tatovør, det er, at man er ekstremt selvkritisk. Hvis man ikke er det, så har man et problem. Så det gode ved det er, at man har lavet noget, det er, at man kan se de fejl, man også har lavet. Og fejl, nu snakker jeg ikke også, nu ved jeg, at arm har lavet en skæv streg. Det er ikke sådan nogle ting, det er sådan helheden og sammensætning, farvevalg og sådan nogle ting. Der vil altid være et eller andet, når man laver det, hvor man ser. Og det er det, der er det svære ved at lave en tatovering. Altså, you were torn from the clouds and the rain, and the angels carried you when you came. Det er helheden på det. Og der er altid et eller andet, når man ser det. Det kunne jeg godt sådan have gjort lidt bedre. Det skal jeg huske til næste gang og sådan nogle ting. Det er jo det, man gør, at man bliver bedre, det er, at man kigger kritisk på det, man har lavet. Well, that day in the park, and I was so high.